Altså, i den her film, der viser jeg, hvordan man laver en Lego-film. Og der skal man bruge de her ting, jeg viser. Så tager jeg tingene ned på gulvet. Stiller kameraet nogenlunde i den her position. Så tager du manden. Lægger man her. Og så hvis man skal gå, så gør sådan her. Så tager du et billede her. Altså bits. Et billede. Og så tager du ham sådan her. Og så plejer jeg at gøre sådan, at jeg tager 2 billeder, når jeg har rykket med hans ben her. Og så sætter jeg ham et skridt fremad. Så tager jeg et billede. Tager det andet ben. Tager 2 billeder. Og så er det bare lidt vigtigt, at man ikke kommer til at gøre så meget sådan, når man tager mand og sådan noget. Fordi så kommer det til at se helt vildt klamt ud. Og så også når man tager et billede, så er det vigtigt, at man ikke kommer til at tage et billede sådan her, og så sådan her, og så sådan her. Så kommer det til at så kommer filmen til at se sådan noget og sådan noget. Det kan man jo slet ikke følge rundt. Det kan man slet ikke følge med i. Og så viser jeg lige, hvordan det kommer til at se ud. Så var der jo lige det der med, han drejede. Det er bare sådan, at jeg tager et billede. Nogle billeder, når man bare står sådan her normalt. Så tager jeg hans ben op her. Så tager jeg lige et billede. Eller 2. Et billede eller 2. Så tager jeg benet højere op. Så tager jeg et billede. Og så drejer jeg ham lidt, tager billedet. Og det er sådan billede, tager billeder. Og så, når jeg kommer hertil, så tager jeg lige 2-3 billeder. Får benet ned der. 1-2 billeder. Altså 1-2 billeder. Får benet ned der. Og tager nogle billeder, og så er den færdig. Det var bare lige det.